Hej alle sammen. Den her video, den kommer til at være en update video, hvor jeg vil reflektere lidt over det år, der er gået, og så informere lidt om, hvad der egentlig kommer til at ske i fremtiden. Fordi der kommer til at ske lidt af hvert. Men lad os bare starte ud med, hvordan året gik sidste år, 2018. Fordi der skete jo ret mange ting, jeg lavede i den her horror month, som jeg var ret glad for. Jeg postede en hel masse videoer. Jeg tror det var i oktober måned, så det var et rimelig fedt projekt, fordi jeg ser jo ikke gyserfilm så tit jo. Og at se alle de klassikere og dårlige film indimellem og gode film også. Det var et spændende projekt, og det vil jeg helt sikkert også prøve at gøre det her år i hvert fald. Og udover det, så lavede jeg mine anmeldelser. Jeg lavede Blu-ray updates, selvom det ikke var så mange, som jeg egentlig plejede at lave. Men så var der stadig nogen alligevel. Og så to kæmpe store oplevelser, som jeg har haft. Det var to af de allerbedste biografoplevelser i mit liv. Den ene, det var Lawrence of Arabia i 70 mm, som var fantastisk. I ved godt, at det er en af mine yndlingsfilm. Og den anden, det er 2001 A Space Odyssey i IMAX, tro det eller ej, i IMAX simpelthen. Og det var bare en fremragende oplevelse. Altså ja, som sagt, en af de bedste biografoplevelser i mit liv, det er helt sikkert. Det glemmer jeg sgu aldrig. Så ja, det var et meget specielt år med nogle meget specielle øjeblikke. Men der er en anden ting, som også er meget væsentligt at nævne, det er, at jeg synes i løbet af sidste år specielt, at mine subscribers, de har selvfølgelig altid været lave, men jeg synes i løbet af sidste år, at mine videoer, de får meget lidt views, meget mindre views end egentlig de plejer at have. Og det kan man sige, det er jo lidt af et problem. Jeg gør det her fordi jeg elsker at gøre det, fordi jeg elsker at snakke om film, fordi jeg er meget passioneret omkring det. Men en anden ting, det er jo, at der næsten ikke er nogen, der ser de videoer, jeg laver, og det synes jeg, det er jo selvfølgelig ikke så fedt. Så det vil jeg egentlig gerne gøre noget ved. Og det er jo en anden ting, som jeg gerne vil nævne i den her video, det er, hvad der kommer til at ske i fremtiden i det her år her. Og det en af de ting, det er jo, at der kommer til at ske nogle ændringer ved de videoer, jeg laver. Og de ændringer, de er egentlig, der kommer til at ske nogle forskellige ting. Den ene, det er, at jeg kommer til at ændre stilen lidt på videoerne. Hvordan de kommer til at blive præsenteret. Det kunne for eksempel være musik, det kunne være lidt mere arbejde i thumbnails, det kunne være flere billeder eller flere videoer, videoklip inde i videoen, eller det kunne være selve måden jeg fortæller om filmen på, måske gøre, det ved jeg ikke, videoen kortere eller noget af den stil. Jeg vil i hvert fald prøve at eksperimentere lidt mere, og prøve at ændre min stil lidt mere, sådan så at jeg måske får prøvet nogle nye ting og se om det kan hjælpe mig på vej til måske nogle flere views. Jeg prøver selvfølgelig også at ikke at ændre for meget ved den, sådan så min personlighed ikke forsvinder ud af videoerne, fordi det vil jeg heller ikke have. Jeg vil gerne gøre det på min egen måde selvfølgelig, men samtidig så vil jeg også gerne eksperimentere med nogle nye ting, sådan så at jeg måske kan få flere personer til at se videoerne. Så det kunne være rigtig fedt. Så det vil jeg prøve. Altså, den ene, det er jo stilen, som jeg nævnte før. Og den anden, det er selve indholdet. Og her kan man måske tale om, at videoerne måske skal være lidt mere varieret. Fordi det synes jeg, det var måske lidt det, der manglede. Udover Horror Month, som jeg lavede, så var det bare anmeldelser og Blu-ray updates. Og sådan lidt af hvert. En af de nye ting, jeg gerne vil lave, det er måske et maraton. Jeg vil ikke nævne så meget, hvilket slags maraton det kommer til at være, men det kommer til at være noget helt anderledes, som jeg ikke har lavet før.
og det kommer til at blive rigtig, rigtig spændende. Så det håber jeg kommer til at opfylde i hvert fald. Og ja, flere forskellige varierende projekter. Det kunne være flere vlogs for eksempel, filmrelaterede vlogs. Det bør jeg prøve lidt mere i hvert fald. Og ja, andre ting også, som jeg lige kan komme i tanke om, der kan variere videoerne lidt mere, end de var sidste år faktisk. Det kunne være en spændende retning at gå, tænker jeg. Så der kommer til at være ændringer både i forhold til stilen og indholdet, så det kan I se frem til i det her år. Og som sagt, jeg vil gerne prøve at lave horror months, jeg vil gerne prøve at lave lidt flere marathons og nogle flere varierende videoer i hvert fald. Og så en anden ting, der også er væsentligt at nævne, som der kommer til at ske i det her år, og meget snart endda, det er, at jeg skal oprette en rejseblog. Og det vil jeg så nævne lidt mere om, når tiden kommer. Men jeg vil bare gerne have, at I skal vide, at det kommer ikke til at ændre noget som helst ved den her kanal her. Jeg kommer til at uploade regelmæssigt, som jeg plejer. Og så, der kommer ikke til at ske noget ved den her kanal, så det kommer bare til at blive som det er nu. Så det skal I slet ikke være bange for. Ja, og så en sidste ting, der er værd at nævne, det er, at jeg egentlig også har et fuldtidsjob i øjeblikket. Og det vil så sige, at det er jo også en af grundene til, at jeg ikke kan uploade så ofte, som jeg plejer, eller som jeg har mulighed for. Så det skal jeg også bare lige vide og være opmærksom på, at det er måske ikke hver uge, at jeg kan komme til at uploade en video. Det kan være en gang hver anden uge, eller noget af den stil. Så tid, det er noget, som jeg ikke har super meget af, så det er derfor, at jeg ikke uploader så ofte, som jeg egentlig plejer at gøre, sådan normalt i hvert fald. Så det her år, det kommer til at være meget anderledes. Jeg kommer til at eksperimentere en del mere, lave nogle flere varierede videoer, lave nogle flere spændende projekter. Så det kommer jeg til at se frem til, så jeg glæder mig rigtig, rigtig meget. Og ja, jeg håber, det bliver et godt år for os alle sammen. Det var så alt for denne gang. Husk at like, subscribe og kommentere, og husk, en gang blå, altid blå.